ikke noget mad og drikke i de næste 12 timer. Jeg tænker, vi går ind i skoven nu, ud væk fra stien. Går ind i skoven, og så er der en lige sti, der går op den vej, så vi skal lidt højt oppe. Fordi hernede omkring, der er sumpet. Jeg har god erfaring. Ja, Isa han er siddet fast i noget sumpet jord engang, så vi skulle hive ham ud derfra. Det var det sjoveste, jeg nogensinde har oplevet. Søen ligger lidt længere ned derovre. Vi er sådan højt oppe i en. Man kan også se, at der er sådan en læ omkring. Så vi skal i dag prøve at overleve med i et dansk skov i december. Vi har nogle værktøjer med. Jeg har en foldesav med, og så en kniv, snittekniv. Jeg har en skovl med, og så har jeg en tændstål med, og noget reb, og så har vi noget præsending, fordi det kommer til at regne i dag. Ja. Vi kan sætte præsending rundt om de her træer, så det er faktisk et rigtig godt sted. Men i løbet af dagen, der skal vi jo prøve at finde føde, hvis vi går rundt og udforske skoven. Vi prøver at fange noget fisk. Skal vi gå i gang? Ja. Så er vi færdige med vores tarptelt, der vi har lagt der, hvor vi skal campe hen her. Ja. Jeg har taget sådan en sav med. Jeg skal ud og finde brænde med sav, og Isa skal ud og finde brænde med økse. Så nu går vi hver vores vej, og så ser vi, hvem der samler flest brænde. Ja. Skal vi ikke gøre det? Det gør vi. Vi ses lige om lidt. Jeg har en økse. Jeg kunne også have taget saven, men jeg synes, det var synd for ham. Det her kan jeg bruge faktisk til at starte bålet med. Lidt tørt og lidt vådt. Det går nok. Prøv at se her. Jeg er lige herude omkring, og så fik jeg lige øje på noget. I har sikkert set det også. For den er flotte. Så skal Isa i gang. Kan I se de her? De er overalt i skoven. Og ved I, hvad det er? Myretue, ja. Den har nogle forskellige indgangshuller der. Men den er god, den her. Der, og det er myrerne er her om vinteren og gemmer sig. Jeg skal have mange af dem her. Ja, men lad os gå videre, vi skal finde brænde. Men den er god, den her. Jeg skal have mange af dem her. Jeg fandt det lige den der. Jeg ved ikke, hvordan den her er. Den ser sgu faktisk frisk ud. Det er sådan nogle virkelig gode brænde, jeg har fundet. Birketræsbrænde. Du kan se, at birketræet, det er det der hvide her. Det er birketræet, den er ret tør, og den er ikke rådent. Så inden lægger den her på stenen med sten, og så en kniv her. Så bruger den anden her til at bare banke ned. Har du set, hvad jeg har fundet? Ja, og de er ikke rådne, så... Jamen, det jeg tænkte også, det er derfor, du fik saven. Det er derfor, jeg fik saven. Ja, så du kunne save noget,
Og jeg havde jo øksen her, Ja. så jeg skulle hugge noget brænde. Det har jeg også samlet til, også meget vigtigt, de her små grene. Nå, men ja, nu skal vi lige ordne dem her. Og så vi kan tænde bål.